Røl over for Sim. Og det er godt at røl. Faktisk trukket mellem to mand, og så skal de føre 1-0, og det gør gæsterne også. En fødselsdagsgave giver han sig selv. 27 i dag. Målscorer til 1-0 her, hvor der er spillet 53 minutter af opgøret. Det var i allerhøjeste grad Thomas Røl, der skabte målet. Måske en lille smule passivitet, synes jeg nok, mellem to OB'er, men ikke desto mindre. Klapsalver hele vejen rundt. 1-0 til FCK. Ja, det er fantastisk godt arbejde, Thomas Røl. Han kommer ind. Et Bisgaard. Og så kommer der mål. Ej, flot mål. Nummer 32, det er Peter Møller. Kanonflot mål. Nej, ja, så meget vilje bag den scoring, der formentlig udløser 3 point til FC København. Og det der, det er noget af det, vi har efterlyst. Det er bare fodbold, vi vil se. Vi vil se det lige, når der bliver scoret. Og jeg tror helt klart, det er billedet af Møllers to børn. Ja. Der er på t-shirten der. Den skal vi nok få fat på som præmie i morgen i vores lille program. Prøv du det, men det er kanonmål, ikke?